På bordet. Det siger sprøjt, når du åbner. Ja. Nej. Fy for helvede, det er ulækker. Nej. Oh, fy. Oh. Smells like my girlfriend. Oh. Jeg kan ikke. Kun en bil, så er det klart i skubbet. Altså, er det så derfor, jeg skal sige, at jeg slår skulderen har været lidt der? Ej, det her det er fucking dumt. Altså, enten bliver jeg lidt... Fy for helvede. Lukter det godt? Ja. Gleder du deg til å smake på? Jeg kan ikke åbne den. Jo da, men du ser frem til å smake på det der. Ja. Ja. Den er bare helt kold. Angrer du på at du ønsket deg en boks nå? Jeg kan ikke åbne det her. Det var meget fint. Brett opp boksen nå. Jeg kan godt lide Roy, han bare står så stille og roligt. Han er nordmand. Åh. Putt den i munnen nå. Og så skal du smake på den. En til, en til. Åh, fy faen. Tak. Jeg brækker mig ikke nu. Som jeg sagde, det her det er fucking godt. Åh. Kom igjen. Kom igjen. Få se på den nå. Var det godt? Er det godt? Så er vi klar. Var det godt? Skummel og smidt tøjet. En til? Forvent, den er rystet. Jeg tror, det er lige meget nu. Det ser så skummelt ud, mand. Fy for satan. Er det ham eller den der, så du snakker om? Jeg vil hjem. Vil du hjem? Mor. Ja, så sender vi billedet til din mor. Ja. Tak, venner. Nej, det ser skummelt ud. Skal vi ikke bare lade den stå? Nej, vi stiller den i smiden i skraldbøtten, så kan de næste, der kommer. Er der flere, du vil have? Nej. Jeg tager en med for holdet. Åh!